Jeg synes, det er på tide, at vi får lige løn i Danmark. Juhu! Ja? Hvorfor er der ikke lige løn i Danmark? Det er nok en gammel regel, som ikke lige er blevet lavet om på. Højst sandsynligt et levn fra fortiden af. Oldtidslevn. So last season. Vi har jo faktisk haft en ligelønslov i over 40 år i Danmark. Okay, den er faktisk meget gammel. Det er lidt skræmmende at tænke på. Med det her tempo, så går der stadigvæk 50 år mere, før vi har ligeløn. Det er ret deprimerende at høre på. Det er jo bare et kæmpe problem, som skal gøres med ved med det samme. Ja. Det er ikke okay, synes jeg. Vi finder en løsning. Hallo? Hvordan løser vi ligelønsproblemet? Der er 13% forskel i lønnen mellem mænd og kvinder. Hvad med kvinderabat i butikker? Nej. Men det er jo altså rigtig dyrt at se så billigt ud her. Hvad med statsstøtte til en intimsæbe? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Skattelettelser til kvinder? Nej, det vil være noget rod. Hvem skal vi tale med for at få ligeløn i det her land? Hvem?